Hej. Så er det et spændende øjeblik. Jeg har lige fået det her med pakkeposten. Og hvis I har prøvet det der med at gå og vente på at få en trøje, som I har bestilt over nettet eller et eller andet, så kan det. Jeg tror ikke, det kan sammenlignes med det her, når man har indspillet og skrevet sange og sådan noget i flere måneder eller år. Og lige pludselig så ligger det her. Jeg har altså ikke set nogen af dem endnu. Det her. Det er sådan ser sangskrivning også ud. Den er flot. Det synes jeg. En lille baby. Og den har en masse tvillinger, som I endelig bare skal komme og kigge på. Puha, spændende.